Hej så alle sammen, drenge, piger, cubers og non-cubers. Velkommen tilbage til Cubecember. I den her episode af Cubecember, der vil jeg snakke om den gode gamle Dayan zhanchi. En legendarisk cube, som rigtig mange speedcuber har brugt over de sidste år. Det er en rigtig god terning, og det kommer selvfølgelig an på, hvordan du looper den, men min den er sådan buttery smooth. Men dengang så var det bedste af det bedste du kunne få. Men nu er der nogle ting der er bedre. For eksempel den her Eurasia. Men det her, det var i hvert fald min første speedcube, Dayan zhanchi. Og mange første speedcube fra dem, der fik deres første speedcube i enten 2013 eller 2014. Og ja, der er blevet slået rimelig mange rekorder med den. Jeg ved for eksempel, at Cubecember han slog hans gamle verdensrekord, som hedder 5,66 med en hvid Dayan zhanchi. Han fik verdensrekorden i 2013 med en Dayan zhanchi med en tid på 5,55. Og ja, det er virkelig bare et stort step i cube-revolutionen. Mange cubes bruger et lignende design som zhanchi. Altså mange cubes, de er simpelthen inspireret af en zhanchi. Og det bedste før en zhanchi, det var igen noget fra Dayan. Det var en Dayan Gubong. Der var også nogen, der syntes, at Dayan Lundhøjden var god. Men jeg har hørt meget godt om en Dayan Gubong. Jeg har ikke selv en. Jeg ville ønske, jeg havde. Det kan være en eller anden dag, så får jeg hele Dayan-kollektionen. Det kunne egentlig være sjovt nok at få. Men ja. Det er i hvert fald en rigtig fin terning, men jeg vil ikke anbefale, at hvis du begynder, at du køber den i dag, så vil jeg meget hellere anbefale en YJ Guangdong Chi Sale eller en Mofang Jiaoxi. Jeg kan ikke lige huske, hvad deres 3x3 hedder, men det er et underbrand af Mojo, ligesom Gogorn det er. Lad os bare lige se, hvad forskellen er på en ny moderne speedcube og speedcuben i 2013. Og jo, forresten, jeg glemte at sige det her. Den kom ud i 2011. Så ja. Som I kan se, så er corner cutting her på omkring linje til linje. Det var rigtig god corner cutting dengang. Men hvis du sætter en zhanchi rigtigt op, så kan du få den til at corner cut 45 grader. Jeg har også 3 andre zhanchis, men jeg gider ikke lige til at finde en af dem frem og vise jer det. Men ja. Nu kan jeg vise jer, hvor godt en ny moderne cube kan corner cut. Den kan corner cut omkring så meget, jeg ved ikke hvad man vil kalde det. Det er vel 60 grader eller sådan noget. Det kan godt være lidt mere eller mindre. Ret mig i kommentarfeltet. Og jo, jeg glemte lige at lave reverse på den her. Reverse, det er omkring en halv brik eller modsat hjørnesgang. Som I kan se, hvis man prøver at gå meget længere, så får man en masse irriterende lockups. Men reverse på den her, så til gengæld, det er lidt under line til line. Ja. Og en ting der er med den her, som der ikke er med de nye moderne speedcubes, der kom til torpedoes i, ligesom der er i de nye moderne speedcubes, men det der er, det er, at den ikke har en helt god anti-popping mekanisme, så hvis du har den på meget løs ved justeringer, så
har du meget stor chance for at få et pop på den. Lad os kigge på forskellen på brikkerne. Som I kan se, så er det en meget stor forskel. Der kommer meget revolution. Så her der har vi en kantbrik, og den kan splittes i 2 brikker på de nye moderne speedcube. Og en kantbrik på en zhanchi. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få den op. Det lykkedes mig at tage den fra hinanden. Så som I kan se, så kan den kantbrik på en Dayan zhanchi splittes i 3 brikker. En torpedo, en halvdelen af hjørnebrikken og halvdelen af hjørnebrikken. Undskyld, jeg mener kantbrikken. Og som I kan se her, så er på det nymoderne speedcube, så er torpedoen, den sidder fast på kantbrikken, og så når man sætter brikken sammen, så danner det ligesom en torpedo. Nu er de sat sammen igen. Og som I kunne se, så er der meget stor forskel på brikkerne. Og nu vil jeg ligesom gå over lidt lockups. Som man kan se her, så det eneste lockup man kan få, det er hvis man cornercutter lige i en helt rigtig vinkel, så locker den op, og det er et lockup, der er meget let at vikle sig ud af. Og som I kan se her, så hvis man prøver at lave for meget reverse, hvis jeg trykker bare en lille smule hårdere, så flyver den der brik ind i mit ansigt. Så det er ikke så rart. Nu prøver vi lige med normal hjørneskæring, og som I kan se, det samme vil ske her. Så det er noget af det gode, de nye speedcubes har fået, at de ikke popper så let. Og ja, jeg vil bare lige lave den her video, fordi jeg vil se, hvordan speedcubes de har set ud gennem tiden. Så ja, hvis I kunne lide den her video, så må I meget gerne give den en like. Husk, hvis I disliker videoen, så må I meget gerne skrive en kommentar om hvorfor. Husk at subscribe, hvis I vil se flere videoer fra min kanal. Og ja, nu er der ikke så meget med at sige, end ses i næste video. Bye bye! Og jeg vil også lære 3 gode FTL tricks. Lad os bare komme i gang med engelsk notation. Hvis I allerede kan engelsk notation, så